er her i aften for at spille nogle af mine sange og noget nordisk folkemusik. Jeg skal forsøge at snakke lidt langsomt, så I forstår mit dansk. Den næste sang er en svensk sang, der hedder I Riden Så. Skal du lige stemme? Ja, en ting. Temaet i aften er, at vi skal stemme instrumenterne hele tiden. Fordi at det er folkeinstrumenter, og de gør fuldstændig, hvad der passer dem. Så ja, tålmodighed. Nå, den stemmer. Thank you.
Hvad er ulven? Han skriver. Sikkert.
Nu skal vi spille en af mine sange, der hedder Himlen bliver sort.
Mange tak. Nu skal vi forsøge at spille en dansk middelalderlig ballade.
Nu skal vi forsøge at spille en af gamernes sange, som hedder Blik.
Nu skal vi spille en skotsk middelalder ballade.
Jeg tror, den har omkring 80 vers, så vi springer lidt nogle år. Thank you.
Das Herr, die Schi, komme seinem Namen.